Velkommen til den nye vlog. I dag der er vi på gymnastikgården, og vi skal lære en hel masse nye ting til vores nye show. Og hvor mange har ikke lavet det til show før? Hånden op. Stræk arm. Godt. Det skal vi simpelthen lige prøve af. Men det er altså ikke farligt. Det er jo en fuldkommen gennemtest. Det var ikke det jeres fineste træningsdress, I har på. Men der kan godt komme en lille smule huller i tøjet med det uheldige ting. Hvis det er jeres splinters nye træningstøj, så find lige et eller andet i glemmekurven, som I kan tage på. Ja, det ser sådan lidt vildt ud. Det er lidt sådan grænseoverskridende at springe gennem ild. Godt venner, det vi gør nu, det er nu tænder jeg dem lige op lige om lidt, og så kan I lige gå hen lige og mærke. Nu tænder jeg, og så render I bare ned, så hopper, så må I jo bare hoppe igennem, ikke? Jeg finder altså en regnjakke på en sæde. Jeg skal ikke tænke på. Godt venner, prøv lige at få sådan et der sæt med at pakke ud, og så tage lige dem på. Ja, safety first. Så kører vi! Godt! Det gik jo rigtig fint. På med saltoren. Ja. Og jo højere jeg springer, jo mindre sted ind i pirouette. Det er helt okay at være nervøs for det. Det skal nok komme. Så er bare et par runder mere. Ja. Lige nøglen til hunden. Åh, det er varmt. Det er sådan næsten varmt. Det er sådan en midlertidig nedkøling. Midtvejs nedkøling. Halvvejs igennem træningen. De havde 10 minutter. De havde 10 minutter til at hoppe i poolen, og så gør de det bare. Jo. 10 minutter er god tid. Ja. Jeg skal prøve at se, hvor langt jeg kan hoppe. Altså, du ved godt, til show, der plejer jeg at hoppe sådan 2 af gangen. Altså, ja. Men jeg skal egentlig prøve at se. Jeg tror faktisk, det er herfra, jeg skal prøve at hoppe det hele vejen ned. Altså, jeg er helt ned. Helt ned. Jeg har ikke prøvet det før. Okay. Okay. Ja. Det er fint, ikke? Jeg er lige ved at dræbe hunden. Jeg bliver nødt til at have en eller anden måtte. Problemet er, det er heller ikke noget, jeg kan køre så mange gange i starten. Det er satan. Ja, det er hårdt for hende. Ja, altså det er en af de sidste forsøg, det her, for det er satan. Det er meget hårdt for håndleddene. Okay, jeg kan altså godt. Jeg kan altså godt. Oj! Sindssygt tæt. Det er godt kæmpet der. Nå. Kom så. Sidste forsøg. Nu skal den være. Åh, den siger var der. Den var der. Det er skide godt gået, det var. Nu skal vi til at træne vores kæmpe store stilladsnummer her. Og det er helt specielt bygget til showet. Lars har simpelthen tegnet en måtte, der passer præcis til scenekanten.
Og så har vi bygget det her slag, hvor man nu kan springe rigtig mange gymnaster ned fra gang. Nu skal vi lige til at øve det og se, om vi bliver klar med det inden premieren her i år. Det bliver rigtig spændende. Så kører vi! Let's go! Altså, nu er det en ny trampolin, så det skal man lige vende sig til, så jeg så ikke så godt i afsættet, så før jeg lidt langt. Nu er det nu. Jeg skal have den i det her forsøg, ellers er jeg ikke tilfreds med mig selv. Stop! Jeg er bare imponeret over, at jeg gjorde det i den her trampolin, fordi det er så mærkeligt i forhold til den anden. Det vil jeg også sige, hvis jeg ikke kunne finde ud af at springe jeres, men det er helt okay. Jeg vil godt se dig gøre det der. Du mærkte, at der var strakte armmasker. Ja. Så har vi trænet hele dagen, og vi er lige ved at være klar til vores shows i Aarhus og i Odense, som er lige her om lidt. Billetsalget er faktisk allerede i gang, og I kan købe billetter lige hernede i beskrivelsen.